Vi befinder os midt i en klima- og biodiversitetskrise, hvor vi skal have reduceret udledningen af drivhusgasser kraftigt. Og samtidig sikre et bedre miljø og mere plads til naturen til gavn for biodiversiteten. Og de arealer, jeg går rundt i her, de rummer muligvis en del af løsningen på begge kriser. Drænet lavbundsjord rummer et enormt potentiale for at mindske landbrugets udledning af drivhusgasser. Men det er ikke uden udfordringer at sætte vand på arealerne, hvis vi samtidig ønsker at bevare vigtige levesteder for de arter, der i forvejen har det svært i et opdyrket land som Danmark. Og det er nogle af de udfordringer, vi skal blive klogere på i den her film, hvor jeg vil tage ud og undersøge, hvordan et næringsrigt græslandskab som det her, det kan blive til et kæmpestort CO2-lager og samtidig være et enormt vigtigt levested for nogle af de arter, der har det svært. Men hvad er lavbundsjorde egentlig, og hvorfor har de så stor betydning? Det vil Eva Christensen, der er biolog ved Viborg Kommune, gøre os meget klogere på. Altså, en lavbundsjord bliver dannet, når overfladevand løber til, og hele jorden nedenunder den bliver vandmættet. Og det gør så, at der opstår iltfri forhold. Så det græs og det plantemateriale, der falder ned der, bliver så ikke omsat. For at forstå, hvordan landskabet er opbygget, så er vi nødt til at gå meget langt tilbage i tiden. Der har typisk været meget tilgroet nede langs med vores vandløb. Og det har så været sådan indtil, at bønderne kom til og havde brug for vinterføde til deres dyr. Når arealerne var blevet oversvømmet gennem vinteren, så var der ligesom tilført arealerne lidt næring. Og det gjorde så, at der var en god græsopvækst. Og det var den græsopvækst, som landmændene tog ud og høstede. Dyrene har også gået derude og afgræsset lidt, og i og med, at områderne har været meget næringsfattige, så har det givet en rigtig god biodiversitet. Høstlættet og kreaturerne holdt græsset nede, og der opstod dermed et rigt plantesamfund med mange levesteder for en lang række insekter. Insekterne skabte fødegrundlag for de større dyr, der lever af insekter, som igen skabte fødegrundlag for arter længere oppe i fødekæden. Bønderne skabte dermed en naturtype med stor biodiversitet tilknyttet. Samtidig fungerede de uforstyrrede, vandmættede lavbundsarealer som store CO2-lagre. Men efterhånden, som vi er blevet flere mennesker, så har der været behov for, at landbruget har udvidet deres aktiviteter. Og det har de så gjort ved, at grave grøfter, drænede jordene op til vandløbene og dyrkede dem. De har virkelig sørget for, at der er kommet en masse ilt ned i jorden, sådan at der har blevet frigivet en masse næringsstoffer, og det er jo det, de har kunne bruge til deres dyrkning af jordene. Da man drænede lavbundsarealerne, og tørven fik tilført ilt, begyndte mikroorganismer i jorden at nedbryde det plantemateriale, der havde ophobet sig igennem hundredvis af år, hvilket udleder enorme mængder CO2 og kan sammenlignes med, når vi brænder fossile brændstoffer af. Samtidig ødelagde den ændrede driftsform de levesteder, som tidligere skabte grundlag for den store biodiversitet. Nedbrydningen af tørven har i årenes løb igen fået jorden til at sænke sig, så arealerne i dag oftere bliver oversvømmet med vand fra vandløbene. Og mange landmænd opgiver derfor i dag deres lavbundsarealer, som står tilbage som CO2-udledende græslandskaber. Selvom landmændene opgiver at dyrke arealerne, så skal de altså stadigvæk holdes lysåbne. Derfor fortsætter landmændene med at dræne arealerne, så deres maskiner kan køre på dem, og CO2-udledningen fortsætter. Og det er her, Food & Biocluster Danmark og Høsttech-projektet kommer ind i billedet. I Høsttech-projektet arbejdes der nemlig på at udvikle en høstmaskine, der kan køre på de vandmættede jorder. Men hvorfor er det egentlig nødvendigt fortsat at høste på arealerne, når vandet det kommer tilbage? Det kan Gunnar Mikkelsen, der er projektleder ved Høsttech, fortælle os meget mere om. Gunnar, kan du starte med lige at forklare, hvorfor man har lavet den her specialdesignede høstmaskine? Det har man for at kunne høste vandmættede jorder. Baggrunden er jo først og fremmest, at der er udtaget lavbundsjord. Man fører vandet tilbage til arealerne og dermed får iltfrie forhold og nedsætter CO2-fordampningen fra de her arealer. De er alle sammen rigtig næringsstofbelastet. Gør man ingenting, så vil biomassen vokse, og græsset vil falde ned i det øverste vand, og der vil blive dannet metan. Så vi høster ikke græsset, sådan at metanpotentialet falder. Arealerne rummer altså et enormt potentiale,
da vi gennem den rigtige forvaltning kan nedbringe både CO2 og metanudledning. Nogle lavbundsarealer får dog tilført store mængder kvælstof fra de omkringliggende marker, og de vil derfor i fremtiden udlede lattergas. En udledning, der først bremses, når de ikke længere får tilført kvælstof. Da regeringen vedtog, at der skulle udtages jorder, som skulle vandmættes, var der ikke teknologi til at høste arealer. Det vil sige, at man kunne forudse de groede til. Og i projektet, som har flere ben, der er det ene ben, det er at udvikle en høstmaskine til vandmættede jorder. Det andet ben, det er at udnytte enggræsset på en fornuftig og bæredygtig måde. Så derfor er der deltagere, som udvikler bæredygtige byggeplader, hvor græsfiberen bruges. Der er deltagere, der udvikler biologisk lim ud fra proteinerne i græsset, sådan at der bliver nogle højværdistrømme fra enggræs, som kan finansiere den høst, der skal foregå herude. I Høsttech-projektet har man samtidig løbende arbejdet på at optimere transporten af biomassen, så det nu er billigere at få biomassen fra engen til fabrikken. Alt sammen i et håb om at gøre biomassehøst til en bæredygtig driftsgren. Høstmaskinen er altså et nødvendigt redskab til at reducere udledningen på lavbundsjorder. Men hvilken påvirkning har høstmaskinen på naturen, og hvorfor spiller den en afgørende rolle i at sikre bedre forudsætninger for biodiversiteten? Det kan Ole Hyttel fra Naturstyrelsen gøre os klogere på. Vi står et område, hvor vi mennesker har rodet og regeret, og det har handlet om at få noget mere landbrugsjord ind. Og nu er naturen præget af de aktiviteter, vi mennesker vi har foretaget os. Og det betyder, at vegetationen herude vokser helt ekstraordinært. Vi får nogle plantesamfund med meget få arter, fordi der er stadigvæk mange næringsstoffer herude. Det bliver værre og værre, kan man sige, hvis vi ikke kommer i gang. Så vores formål med høstmaskinen, det er, at vi skal have bedre natur, når vi er høstet. Men ville man ikke kunne gøre det her med kvæg eller noget andet? Altså noget, der gik og græssede lidt mere naturligt end høstmaskinen? Kvæget kan gøre en rigtig, rigtig stor indsats, når vi har været der og restaureret engene med høstmaskinen. Sørget for, at næringsstofindholdet bliver bragt ned. Men de vil ikke være i stand til at fjerne næringsstoffer. Der er høstmaskinen helt overlegen. Men det er ikke bare sådan et hurtigt quick fix. Det her, det kræver gentagende høst flere år i træk. Men det er klart, på et tidspunkt, så vil de bedste dele af engene være rigtig, rigtig velegnet til kreaturgræsning. Og så får vi den allerbedste natur. En kæmpe sidegevinst, det er, at vandmiljøet skånes. De næringsstoffer, vi fjerner, de rykker ikke med ud i vandmiljøet. Så vi er også med til at reducere bidraget af næringsstoffer, kvælstof og fosfor ud i det miljø, som vi står ved her. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, om ikke der er nogle problematikker med at køre rundt med sådan en stor maskine, om ikke man ødelægger lige så meget, som man gør godt. Man kan starte med at sige, at hvis du kører med almindelige landbrugsmaskiner, så ødelægger du virkelig. Men her er der tale om specialmaskiner, som trykker mindre, end når du går rundt derude. Når man tager et høstlet, så vil der være nogle små følgevirkninger på den natur. Men i det samlede billede, nej, det er et kæmpe fordel at lave biomassehøst for natur. Når høstmaskinen beskærer de høje planter, fjerner den over tid næring fra jorden, hvilket giver plads til et langt rigere plantesamfund. Samtidig skaber høstmaskinen små spirebede, med nogle steder at blotlægge det øverste jordlag. Lavbundsarealerne rummer en enorm frøpulje med frø helt tilbage fra de veldrevne enges tid, og når først de rigtige vilkår opstår, vil frøene spire, og diversiteten vil igen indfinde sig. Høstmaskinen kan altså have en afgørende rolle i udtagningen af lavbundsarealer, hvis det samtidig skal have en gavnlig effekt på klimaet, vandmiljøet og naturen. Og med Høsttech-projektet har man bevist, at naturplejen kan gøres til en bæredygtig driftsgren, hvor afsætningen af biomassen i dag genererer et lille overskud. Nu mangler vi bare, at der bliver stillet krav om biomassehøst på lavbundsarealerne i Danmark, for maskinen, den er klar til produktion.